Okay. Okay. Hej YouTube. Mig og mine venner laver en let's play af TF2. Og TF2 er en forkortelse af Team Fortress 2. Men var du på det andet hold? Ja, jeg har selv ikke kommet ind på røde. Åh, oh, fuck, de psyko. Nå, det var en, der hedder Desperado. Det er ikke det bedste navn i verden, men Ej, jeg ser ikke. Er du død? Er du overhovedet på lidt? Nej, du har tabt 8. Fik jeres dumme sniper, mand. Jeg er sniper. Yeah, nej, det var sådan en. Du kan skifte den på vores. Nej, han kan ikke. Nej. Prøv at vise jer, at det er, at vi skal stå og blive. Nej, fuckers. Og vores hold for vores. Jamen, jeg kan ikke dræbe ham der med laserpistolen. Vi lovede ikke at kæmpe, men er det ikke okay, Aksel? Nej, vi skal ikke kæmpe med laserpistolen. Men vi kommer ind i vores base. Kom nu, vi kæmper med bazooka, Axel! Og det er jo ikke mig. Køj, ja. Ej, jeg havde et liv tilbage, og så kom jeg ind, så kommer jeg ind i de der dæmmer med en granater lige i hovedet på mig. Inden jeg kommer op med jeres hold, jeg er oppe i det røde nu. Så kan jeg jo godt sige, at sniper. Åh, det er en headshot, fuldt op blandt headshot. Jeg er ved den. Løber i tæer. Hallo, nu er jeg på den sidste etage. Jeg er nede i gården, mand. Og øverste etage. Nej, jeg står sammen med en masse heavier. Jeg dræbte eller headshot på en anden en lino. Den her sodapopper, den lyder, den er også helt rundt. Ja. Ja, den der med det der hyppe på. Eller hvad? Ja, den har jeg også, jeg har den. Den, jeg synes, meget. Jeg synes, den her er syg. Og lader hurtigere. Jeg kan godt lide det der hyper. Hyper har lovet. Den skader totalt meget, så rammer en fjende med det. Ja. Jeg prøvede næsten at skade 100. Nej, hvad med Evi? Jeg skal skynde mig. Jeg kommer ind der. Nej! Ja, så må vi også lige kæmpe, okay, Arsene? Bare lige indtil vi har skræmt den væk, okay? Vi nu sætter ind med vores laserpistoler. Jeg gør det, indtil jeg skræmt den væk. Johannes, så bliver jeg nødt til at... Så bliver jeg nødt til at gå ud af din fortus, før jeg kan lave... komme ind i på det her igen, hvis du skal tage dit opkald. Jeg skal lige have noget til at lukke af, ellers så kommer du til at lukke helt ned. Ja, okay. Ja, okay, det mister vi en, hvad? Nå, så er det kun os to, det er fint nok. Nå, du kæmper også? Ja. Synes du, vi er på tid til at stoppe? Nej, jeg vil bare lige have nogle kill, okay? Det er også, jeg skal bare 10 kill, så er jeg glad. Altså, jeg vil bare lige have selv kill. Ups! Jeg har lige godt lavet det der. Jeg får mange kills her. Jeg tror, folk synes, jeg er meget irriterende. Tror du det også? Jeg kæmper lidt længere. Jeg har aldrig fået så mange kills. Jeg synes, det er... Mit max kill i en runde, det er... Mit max kill i en runde, det er 60. Det er sådan, da jeg campede dale. Ja,
Så i går. Det var et liv. Jeg tror, jeg har spillet den i en time eller to, ikke? Så havde jeg 400 kills. Hvad? Og jeg vil, hvis du kommer op og camper sammen med mig og en anden, så er vi tre, der bare står laserpistol. Og jeg tror, at de hader mig. Og han var, jeg har næsten 30 kilo. Og jeg har 40, så skal jeg. Hej, hvad er du? Hvad er du? Jeg har lyst til at tænke min laserpistol og lave den der kæmpe en, så jeg bare udflytter dem alle sammen, hvis de er. Men altså, gengangeren, den er ret god. Jeg fik lige to kills på min besøg. Jeg synes også, at gengangeren til Spy er ret god. Gengangeren, hvad er det for en? Det er den der, der gør sådan, at hvis der er et liv, så bliver man usynlig. Nå ja, det eneste, der er dårligt, det er, at den varer så godt til. Nej! Det var løgn, det der. Nå, det er en sindssyg. Nå, så skal jeg lige gøre noget. Så bliver jeg nødt til at tage den endelige belønning af, så jeg kan lave masker for masker. Hov, hvor kom det lige fra? Jeg skal lige... Er der lige en, der fik den der, hvad den fik i røven? Ja, den har jeg. Den har jeg haft så godt. Ej, det var ikke så godt. Det gik ikke så godt. Sådan. Hov, Axel? Axel? Nå, ja, okay. Nå, så klarer jeg mig lidt uden. Ja. Det var sjovt, jeg vidste ikke engang, han var der, okay. Nej. Ja, min plan virkede ikke. Okay, der er sgu ikke god som Spy, for helt ærligt. Jeg skifter lige til det normale. Og så tror jeg... hvad skal vi være? Ja, det må man. Så har du fået den her lavet? Jeg camper totalt. Jeg camper totalt. Vi har en sentry totalt. Det er rigtig irriterende totalt. Jeg gider ikke at høre på mig totalt. Jeg er sgu dårlig til at synge totalt, okay. Altså min... Åh! Jeg skete der. Okay, jeg skete lidt andet fæl. Må se, hvis jeg så... Nu er der ikke noget, der trykker på B. Sådan.